Klar med endnu en omgang Uniwatches Web TV, og her kigger vi nærmere på dette flotte herreur fra Citizen JP 2000-08E, og det er modellen, som også bliver kaldt Pingo, som var modellen, som kronprins Frederik blandt andet brugte, da han var i frømandskorpset tilbage i tiden. Modellen er uden tvivl en af Citizens absolut mest populære modeller, og leveres med en lang række funktioner, såsom højdemåler og logfunktion og alarm og datafunktion og så videre, så videre. Der findes en masse informationer omkring det. Desuden er det jo et dykkerur, så det vil sige, at det er vandtæt til det, man kalder 20 atmosfærisk tryk. Det vil sige, at det er et rigtigt dykkerur, som kan bruges til både fritidsdykning, men også til de professionelle, som anbefaler det her ur ligeledes. Modellen leveres i en flot gummirem, som er meget, meget let at bøje, så det sidder meget behageligt på selve armen. Og ellers selvfølgelig med 5 års garanti, som Citizen altid leverer på deres ure. Men du kan købe den online på uniwatches.dk.